Jeg skal til at på date med Rebecca, som er 20 år, og vi skal på restaurant i Excel. Så det skal nok blive hyggeligt. Jeg har mødt hende på gammel, så jeg tror ikke, det bliver så mange tavsheder. Jeg håber i hvert fald ikke. Hun er en rigtig sød pige, og ja, jeg glæder mig bare i hvert fald. Så jeg smutter. Se. Nå, men hvor er du så på vej hen? Jeg er på vej hen og møde Rebecca. Hvor skal I mødes hen? Hen i XL. Det er en restaurant. Nå, Så hvor hyggeligt. det er lækkert. Ja. Glæder du dig? Ja, det gør jeg. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Hej. Hej, babe. Hvordan går det så? Det går jo fint. Hvad med dig? Det går også helt okay. Har du fået et job? Jeg er lige blevet kassedame i Fakta. I Fakta? Tæt på det, hvor jeg bor, eller? Nej, det er noget væsk. Okay. Mange tak. Hun ser det okay ud hende der, hva'? Tjeneren. Ja. Seriøst? Så er det ikke træver? Oh my god. Hvad? Det skulle da også stå der på date. Du sidder og kigger på andre kvinder. Jamen, jeg synes bare, hun Du gider dig ikke mere. Farvel. Jeg sagde det bare. Ej, på mig. Hvad er du? Jeg vidste ikke, du var begyndt. Nå, Rebecca. Nå, fuck. Hej. Hej, babe.